Goddag og velkommen her til Ferie for alle i Herning 2013. I dag vil jeg præsentere den nye 2013 Knaus Evostar 500 EU for jer. Hvis vi starter her med gaskassen, så ser I, at det er en dejlig rummelig gaskasse. Den er belagt med dørkplade i alu, og der er plads til et par gasflasker og rigelige bagage også. Derudover så ser I de udvendige detaljer, som det sort yder, hvor det er, man har glatte sider, og man har nogle blanke detaljer, lidt karbon hernede, og man har nogle smalle sidemarkeringslygter, og vi har en serviceklap også. Derudover så har vi på den her udvendige grå alufælge, og hvis vi lige prøver at gå et smut indenfor og kigge i den. Så er vi kommet indenfor i den nye Evostar, hvor den her den er med enkeltsenge. I ser her, at vi har et udtræk, så man også kan lave den til en dobbeltseng, en stor dobbeltseng. Derudover er der god skabsplads rundt i skabene. Vi har belyst himlen på den her rundt, som I kan se, ned langs siderne. Og vi har her et garderobeskab, hvor der er ret så god plads i med en bøjlestang indeni. Derudover så har vi her nede i gulvet, den er jo med dobbeltbund den her. Her nede i gulvet, der har vi her elektronikdelen, hvor det er, at man har sikringer og strøm. Hvis vi kigger en gang herover på køkkenet, så kan vi se, at man har et 106 liters køleskab. Og derudover så har man en bordplade, som man kender dem lidt fra Sydvind Eksklusiv modellerne. Her er den lidt mere grå i nuancerne. I skal også lige hen og have et kig hen i sædegruppen, så lad os lige se på det. Nu er vi kommet hen i sædegruppen, hvor I kan se, at der er et lækker betræk med sådan nogle glatte overflader. Vi har også her, ligesom på Knaus øvrige program, hvor det er, at den her lem, den lukker med op, så man kan nemt og let komme til rummet her nedenunder. Derudover har vi her et tv-beslag i den, og bagved der har vi en mediereol, hvor der er antennestik osv. Vi skal også lige se et sidste stykke hernede i gulvet, hvor det er, at vi her har adgang til vandtanken. Og det sidste, vi lige vil tage et kig på her, det er ind i toilettet. Herinde på toilettet kan I også se, at man har gjort noget ud af det, hvor man har alternativ belysning, og man har et nyt skyllesystem, og man har igen de blanke bordplader. Vi har den her håndvask, hvor vandet det kommer ovenud af vandhanen, så alt i alt så er det en fornuftig vogn. Vi nu om til det sidste stykke af den her med bagenden, hvor man også i den her Knaus har et bagagerum. I bagagerummet der har man faktisk lavet sådan, at man har strømudtag her, man har vandforfyldning her, og man har en byvandstilslutning. Den er også beklædt i dørkplade, så der er også rig mulighed for at have let bagage med heromme.